Hej YouTube, og her vil jeg gerne vise, hvorfor nogle spil jeg gerne vil spille. Jeg vil gerne spille World of Tanks, Build a World, Ticket Launcher, eller Ticket, Minecraft, War Thunder, og alle mulige andre spil ind på internettet. Men altså, den her video vil jeg gerne vise, hvordan man downloader faktisk på Battlecraft til Ticket. Det første I gør, I går ind på Pure Battlecraft. Sådan der. Og så kigger, så går jeg der på. Så det I så gør, så går I ind på patch. Så går I ind på det, der hedder... Hvad er nu hen, hvor den hen. Nå, så er det download. Ja, der. Så går I ind på den der Minecraft, fordi det er jo det samme. Og så tager I den, der hedder... den der grønne version på Sparks på Battlecraft 128 gange 128 eller komma. Tager den allernederste for MC. Den tager I bare. Så kommer I her ind, og den skal I have passet. Crypt. Sådan. Og så please wait a week. Så skal vi se, så lige pludselig så kommer der en ting hernede. Imens kan jeg begynde at finde alle de der ting der, så går I ind og laver det der tegn der. Nej, ikke det. Det der tegn. Det tegn. PPDAT app data. Og så kommer den igen. Sådan. Og så skal vi se, skal vi prøve at tage den igen. Skal vi se, jeg skal lige flytte den her. Det første er så lang tid. Prøv lige at gå tilbage. Men altså, så plejer det ikke gå så langsomt. Det plejer virkelig ikke tage så langsomt. Sådan der. Det I så gør, så kigger I herop på, trykker på, så går I ind på jeres ticket. Så jeres ticket skal I gå ind på. Jeg tror faktisk ikke, I skulle bruge den der Romanian. Ej, det skulle I ikke. I skulle ikke bruge Romanian alligevel. Så går I bare ind på jeres ticket. Så har I den her oppe. Så hænger jeg lige det der op. Så kommer teknik. Sådan. Og så ser vi open. Og så venter vi lige. Og så gør vi det, at vi... Okay, nu laver den godt nok. What? Okay, så der. Så skal vi se, så hiver vi lige det der ned. Så jeg går ind på Tetra Pak, open Source Pack, så går I ind og så jeres Sparks for Battlecraft fra intranettet, og over i den pakke I har åbnet herover. Og så går I for I Sparks for Battlecraft på jeres ticket. Og så skal I bare downloade den. Og så har I Sparks Pure Battlecraft. Hold det kæft. Trampoliner. Farvel YouTube, det var bare min lille fine video. Så hej hej.